Der skal lyde en stor tak i dag, hvor vi har fået vand heroppe i landsbyen Olosiva. Som I kan se rundt omkring mig, så er der masser af rigtig, rigtig glade mennesker, som er helt vildt begejstrede, fordi at de nu får vand. Der er vel en 20-30 spande allerede legnet op for at få fat i det her prøvevand, som vi har fået her. Så det er en stor dag i New Life Outreach, og det er en rigtig, rigtig stor dag i Olosiva også, hvor vi er enormt glade for den vand, som vi nu får her. Og derfor så skal der lyde et specielt stor tak til Need to Care i Viborg, som har fået Grundfos til at sponsorere pumper og solpanel og så videre, så vi kan trække vand op for 100 meter ned under jorden her. Udover det, så skal der også lyde en stor tak til Appivate i Aarhus. Der skal lyde en stor tak til Sommercamp, som har samlet ind til det her projekt. Der skal lyde en stor tak til IAS, som også har været med det til at formidle Sommercamps penge til det her projekt. Og der skal lyde en stor tak til alle, som har givet 100 kroner, eller uanset hvad man har givet for, at vand skulle komme her til Olosiva landsby. Det er en stor dag i dag, og vi er utroligt taknemmelige, så der lyder en rigtig, rigtig stor tak for os her i dag.